Hej venner, det er Jesper Bergstrøm her. Se, jeg er oppe i mit dejlige sommerhus her og spiser varme videre, og vi hygger os, og alt er godt. Jeg havde lige en samtale med en god ven før, der skal lave et arrangement, hvor der skal komme nogle forskellige sådan foredragsholdere, og der var ikke lige blevet solgt så mange billetter, som han havde håbet på. Og jeg ved jo om nogen, at billetter, det er ikke bare lige noget, man sælger til sådan nogle arrangementer der. Det kræver hårdt arbejde, og man skal connecte godt med folk, og der er mange forskellige ting, der er vigtige, og man skal have etik og moral og gode intentioner i hjertet med, og alt det her. Men som sagt, så er der ikke blevet solgt så forfærdeligt mange billetter, som han havde håbet på. Og nogle af de her, der skulle hjælpe ham med at lave arrangementet, de havde fra starten af lovet ham alt muligt, at de kunne sagtens skaffe en masse mennesker, der skulle komme på det her, og de kunne sagtens sælge en masse billetter, for de havde jo mange tusind følger på de sociale medier, og bla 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 bla. Så det er desværre ikke blevet så meget, som man havde håbet på. Og min pointe med den her lille video er, det er at sige til dig, at jeg tror, at man skal være rigtig opmærksom på, at når man laver et samarbejde med andre mennesker, at man også skal sørge for, at de på en eller anden måde leverer. For der er rigtig mange mennesker i dag, når man skal lave et samarbejde med dem, at de sælger sig ind på ren varm luft. Og mange af dem, som jeg har skulle tale med og lave samarbejde med, de har kraftet med snakket og snakket og snakket, og nogle af dem, de kan snakke en kat baglæns ud af en fiskeforretning. De ævler og kævler hele tiden, og det er varm luft hele lortet. Så du skal sørge for, når du skal lave noget sammen med nogen, så skal du sørge for, at de også kan levere. Og det er godt, hvad man siger, at man har 60.000 følgere på de sociale medier. Yes, det er meget muligt, men det er altså 6 gange 10.000 af de samme mennesker, der er på alle ens platforme. Så det er ikke 60.000, det er 10.000 mennesker, man har. Så jeg vil bare sige til dig, at hvis du skal lave noget, så sørg for, at folk kan levere. Jeg havde nogle bureauer for nylig, der skulle hjælpe med at sælge billetter til mit populære Winners High der, for nu vil jeg gerne lave nogle andre ting, end at sidde og sælge billetter. Og de snakkede, og de kunne fandme både tale kinesisk og punktvejs under vand, og de havde alle mulige flotte diplomer osv. Og det eneste, jeg bare kunne konstatere, det var, at der var ikke blevet så nogen billetter. Men så skulle de lige teste, og så skulle de det ene og det andet. Så jeg prøver her, det er meget muligt, så får I en chance mere. Og så snakkede, ævler og kævler, og skete ikke en skid. Der var ikke sådan nogen billetter, det kunne jeg se. Og jeg er altså hverken professor i marketing, eller økonomi, eller salg af billetter, eller noget som helst andet, branding og noget. Men jeg har bare prøvet mig frem. Men jeg kunne i hvert fald konstatere, at der var ikke sådan nogen billetter. Så lige meget hvor meget de snakker, og varm luft, og ævler og kævl, så kig på, om folk de kan levere. Kommer der resultater, eller er det bare varm luft, og det bare varm snak? Fordi dem er der alt for mange af derude, så hvis du skal have nogen, så lav noget ordentligt due diligence på dem. Se hvem de er, se hvad de har lavet resultater før, og sørg for, at de kan levere noget, at det ikke bare er varm luft og snak og snak og snak. Fordi der er masser af de der mennesker derude, der kan snakke og snakke og snakke, og der sker ikke en skid. Så sørg for, at der sker noget, så jeg kommer i gang. Vi ses.